Nu er vi nået til øvelse 3 ud af de 6 basale øvelser. Og her har vi den her øvelse, hvor at hunden skal fravælge hånden. Sit little good dog. Og det er en øvelse, vi udvider senere. Og man kan egentlig sige, det er en impulskontrol, kan man egentlig sige.